Den blev rykket af. Nej, den kommer nu. Du skal bare trække ind. Niels, hjælp ham nu i stedet for at stå. Det kan da godt så meget, jeg skal gøre det da. Skal jeg hjælpe? Så nu klarer mor den. Ja, den skal tættere. Vent Lotte, den skræmmer den. Læg. Den skal helt ind. Den ligger også vej. Det kan jeg godt forstå. Sådan. Kæmpe for livet. Alt for at være skrig, det bliver værre, når du skriger. Det er godt, at den står langt. Det er de samme.